til dagens mand. Jeg synes, vi skal give et kæmpe stor hånd til vores fantastiske piger. Vi skal velkommen til dagens mand, så her er han. Hej. Det er Oliver. Hej Oliver. Okay, nu kan I slukke og sætte jer ned, hvis I ikke har lyst til at blive bredere. Okay, til resten af jer, så synes vi, at vi skal se en video af, hvordan Oliver er, så kan I slukke undervejs. Jeg hedder Oliver. Jeg er 15 år gammel, og jeg går i 8. g. Jeg arbejder på loppemarkedet. Og så spiller jeg til hverdag guitar og meget musik. Og så render jeg bare rundt og hygger mig. Så det er rigtig godt. Hvorfor slukkede du, Oliver? Han har tøralbue. Tøralbue? Okay, Emma, hvorfor er du stadigvæk sat på, Oliver? Jeg synes, det er meget fint at spille guitar. Hvad med dig? Hvorfor er du stadigvæk? Ja, det er samme. Jeg spiller guitar, det er meget godt. Okay, ja, det var meget godt, at I blev slukket for dig, men vi kan jo se, hvad dine to venner siger til dig, og så kan I jo stadig slukke undervejs. Han er sygt lækker. Der er ikke noget dårligt ved ham overhovedet. Vi skal bare tage en piger. Ja. Jamen, Oliver, han kan rigtig godt lide sin mor. Han er en mors dreng. Ja. Altså, Olivers yndlingsgrundstof, det er neon. Vi kan tænke lidt for langt, men her var jo rigtig mange piger. Hvorfor slukkede du for Oliver? Jeg kan ikke lide dine venner. Altså, det er meget fint, men altså, de virker sådan lidt trætte i det. Og det er sådan lidt, hvis det er dine venner, så er jeg også lidt træt i det. Men jeg kan godt lide, at du spiller musik, der er ret fedt. Okay, så er der kun 2 piger tilbage, men der er jo faktisk kun 2 piger tilbage, som vil på date med dig. Så jeg synes, du skal give dem et spørgsmål, og så ud fra det, så skal de svare på det, ja, og så ud fra det skal du vælge, hvem du vil på date med. Kan jeg godt lide Ray Charles? Hvad siger du, Ella? Okay, herovre, så ved du ikke, hvad det er, du er. Jeg ved ikke, om det er, men jeg ved godt. Okay, nu skal du ned for den ene og sige til, at hun skal sætte sig ned, og så skal du tage den anden med her. Nej. Okay. Så, okay, her. Okay. Skal du sætte den begge to ned? Ja. Okay, det er godt. Så, kan vi så ikke bare gå på date og spille? Nej, jeg skal jo mad. Nej, du skal bare ikke med, hvis du er sat, mens din date snuder. Okay, ej, du kan godt gå hen og så tænde for en af dem, hvis du godt vil det. Og ellers så. Okay, vi kan få lov til at tage jeres på det. Yes! Okay, giv mig en stor hånd. Jeg hedder Anton, og jeg er 14 år, og jeg arbejder i netcaféen. Jeg spiller fodbold, og jeg hader at læse, og jeg går med reklamer og aviser i min fritid. Jeg kan godt lide at være sammen med mine venner, men der er altid plads til. I min fritid spiller jeg Counter-Strike. Super. Vi kan også høre, hvorfor du er vel på det. Jamen, det ser meget fint ud. Altså, jeg var lige ved at sætte mig ned med det der med, at han ikke kunne lide at læse. Det synes jeg, det er noget, han går glip af. Men ellers så er det rigtig fint. Okay, vi skal se en lille video om, hvad dine venner siger, og så kan I jo finde ud af, at vi stadig gør det. Ja. Er du god til fodbold? Ja. Altså jeg hopper på trampolin og laver mad og svømme og sådan noget. Anton siger, han vil rigtig gerne lave gruppe på Facebook. Anton har lavet en gruppe, der hedder ID er nice. Okay,
2 mere. 3 mere. Hvorfor vil du ikke det her? Han er bare ikke. Hvad med dig? Okay. Ja, det er sådan, jeg tror bare ikke. Okay, vi kan se, hvorfor der er nogen, der stadig ikke gør på det. Jeg synes, det er sandt, at de gør det. Og det kan jeg rigtig godt lide at spille Counter-Strike. Ved du, hvad det er? Ja, det skal du. Ja. Okay, Anton, du skal gå ned, og så skal du slukke for torpigerne. Som du ikke tror. Hvordan slukker jeg dem? Nej, du siger, hvad de skal. Og så giv dem et kraft. Tak, fordi du var med. Du må også godt sætte dig ned. Okay. Så skal du give de 2 sidste piger et spørgsmål. Og så kan de finde ud af, om det er sådan. Er der ikke nogen standardspørgsmål? Hvad? Jeg savner nu det, okay? Hvorfor vil I gerne fordele mig? Okay, det ser ud til, at du får en tilbage. Super. Okay, hvad var det, der gør for godt det altså? Jeg synes bare, han ser rigtig sød ud. Hvad var det, der så for godt for dig? Og jeg ser bare rigtig sød ud. Okay, men du har en rigtig god dag. Vi står her. Hvorfor tog de det med mig? Så jeg siger noget. Og så dig, der smiler. Du behøver ikke smile. Så grin over til ham. Kom nu, grin. Kig over på Anton og grin. Ja, også dig. Og så er en grin. Og så, det er dejligt.